Jeg hedder Jonas, jeg er 28 år gammel, og jeg er PhD-studerende på DTU Miljø. Jeg har en bachelor og en kandidat i miljøteknologi, og jeg er i gang med mit andet år som PhD-studerende. Jeg synes selv, at det er ret sjovt at bruge matematiske modeller på computeren, og dykke meget ned og bruge tid på data og forstå dataene, og så faktisk bruge den her viden og den tid til også at have en god effekt på miljøet. Og det er faktisk det, derfor jeg så valgte at fortsætte som PhD-studerende, fordi jeg synes, at de her ting og min interesse for det kombineres, og så forhåbentlig kan have en god påvirkning. For et par år siden, der var jeg på udveksling i Kina, og der lærte jeg så det emne at kende, som jeg arbejder med, nemlig modellering af vandledningsnet. Hvad betyder det at modellere vandledningsnet? Ja, det betyder, at der findes nogle computermodeller, som kan forudsige, hvordan vandet fra vandværket distribueres igennem ledningsnettet og så ender hjemme hos os forbrugere. Min PhD den er ret tæt knyttet til industrien, så jeg har mulighed for at bruge nogle data, der bliver opsamlet i ledningsnet her hjemme i Danmark, og så prøver jeg sammen med de partner fra mit projekt at finde nogle bedre løsninger til, hvordan vi arbejder med de her data og med ledningsnet i øjeblikket. Og det kunne være for eksempel at bruge de her data til at optimere trykket, sådan at man altid har et højt tryk, når man uanset hvilket tidspunkt tager et bad derhjemme, at forbedre vandkvaliteten, for eksempel at reducere vandtemperaturen, sådan at bakterievæksten den holdes så lavt som muligt. Eller et andet emne, som er rigtig vigtigt, især i udlandet, det er, at man prøver at finde de steder, hvor vandet går tabt, nemlig lækager. Og især at finde lækager kan have en god påvirkning også på miljøet. Jeg synes, det er ret cool, at man allerede i en ung alder har en stor frihed som PhD-studerende til at selv bestemme, hvilken retning projekterne skal gå. En anden ting, jeg også virkelig har nydt som PhD-studerende, er, at jeg kunne være meget ude at rejse. Jeg har været på konference i både Italien og i Norge. Forhåbentlig næste år skal jeg til England, og jeg har også været på udveksling i Kina et halvt år. Og det har været gavnligt i forhold til, at man kan møde nogle andre forskere eller nogle andre forskningsgrupper, som kan komme med noget ekspertviden, som man ikke kan få derhjemme.